Hvad laver du her? Hvad laver du selv her? Jeg fik en besked fra Jack om, vi skulle mødes her, og han sagde, det var vigtigt. Hvad underligt. Jeg fik en besked fra William om, vi skulle mødes her. Og fordi jeg har noget for ham, så kan jeg ikke rigtig sige nej. Ej, det er lidt underligt. Hvad var det? Det ved jeg ikke. Hvis jeg hørte noget. Hvad skal jeg? Ja, altså... Okay, nu jeg giver mig en besked. Jeg har ikke sendt dig en besked, men hvad foregår der? Er I også her? Ja, altså Lærke, hun sendte mig en besked omkring, at vi skulle mødes her, men... Nej, det gør jeg altså. Altså, nu står hun så, du skylder mig for at besætte en besked, det forstår jeg simpelthen ikke, altså. Det skulle også være svagt. Hvad laver I her? Ja, vi har også fået den besked om at komme her. Nå, ligesom os. Ja, ligesom jer. Men hvad fuck er det, der vil have sig ud? Det er mærkeligt. Flere folk? What? Hvad for? Dude, du skulle nok ikke have pillet ved det lort der. Ej, whatever. Fuck, du er dum, mand. Hvad laver I her? Fuck, laver I her? Jeg fik en sms fra dig, Agnes, om vi skulle mødes her. Men hvorfor er I andre her? Same. Jeg fik bare en besked fra Frida om, at vi skulle mødes her, men så løb jeg ind i den fyr der. What? Jeg har altså ikke sendt dig nogen besked. Hvem fucker så? Det er der ikke nogen af os, der ved. Okay, rolig guys, rolig. Vi er sgu da rolige. Okay, Agnes er ret. Altså, hvis der ikke er nogen af os, der har sendt de beskeder, så er det nok bare en prank, okay, altså. Men lad os ikke komme ud herfra. Ja, du har ret. Jeg er mega bange, mand. What? Der er låst. Vi kom ind på like 5 minutter siden, hvordan fuck er det muligt? Det kan da ikke være rigtigt, det her, altså. Ja, du er nok bare svag, nu skal jeg. Fuck, mener du? Det kan være noget sig selv. Vi kan prøve at finde en anden dør. Hvad? Okay, ja. Hvad? Er den også låst? Ja, kunne fanden, at den skulle låst. Hvad sker der? Hvorfor den er også låst? Det er selv for lang tid, det her. Vi er nødt til at splitte os op. Okay. Hvad gør vi? Det er virkelig creepy. Jeg skal prøve at tage her også med. Okay, I går den vej. Ja. Okay, gå den vej, så er det den her vej. Ja. Hvad mener du? Hey, fandt du noget? Overhovedet ikke. Nej. Det var så. Fandt du noget? Nope. Hvad fuck sker der? Alt der er låst. Det er jo mine her. Ja, det har mærket. Hvor Lærke? Hvad er der sket? Hun er ikke puls. Nej, hvad fuck er det sket? Hvem har gjort det her? Hun er helt bleg. Det må være en forgiftning. Det var dig, var det ikke? Nej! Hvad snakker du om? Jeg fandt hende ikke her. Hey, selvom det var hende, der fandt hende, så betyder det ikke, det var hende, der gjorde det, vel? Og du så ville heller ikke til hjælp at spørge hende. Vi skal bare ud fra nu, okay? Kom ud. Vi kan ikke bare efterlade sådan her. Jo, vi ringer til politiet, okay? Kom nu. Vi skal ud. Kom nu. Kom for helvede. Jake, pak mit lortekamera væk for helvede. Jeg skal nok pakke det væk, når jeg føler, at jeg skal pakke det væk. Vi bliver så ringe til politiet, okay? Fuck. Der har ikke nogen dækning hernede. Jeg har heller ikke nogen Det har jeg mener du? Det er jo Thomas Bob.
Jeg har fucking heller ikke noget strøm på. Fuck mener I? Jacob, hvor filmer han? Fuck, mand. Hvad mener du? Noget fucking lort, det her. Jeg gider ikke være fanget i en fucking kælder med nogle fucking no-lifers, mens jeg skal samtidig uploade nogle videoer. Jeg har ikke tid til det her lort, jeg er alt for travlt. What up, Cake? Yo, what up, Cake Nation? It's your boy Jake the Cake. And, i dag der er vi fanget sådan en rimelig shitty sted her. En af mine veninder er lige blevet forgiftet. Det går ikke fucking godt. Alle udgangene er låst. Guys, det er en fucking prank det her, ikke? Så det er fucking sjovt, okay? Det er ikke det rigtige tidspunkt. Det er ikke den rigtige audiens. Fuck jer alle sammen. Det er ikke sjovt. Den her dør, please. Selvfølgelig fucking låst. Det er bare fucking dejligt. Alting er fucking låst. Mener du? Nå, vi skal nok finde ud af det sammen, guys. Vi skal nok finde ud af det. Det er håbløst det her. Hvordan fuck kommer vi ud? Tænk noget positivt, William. Hvordan fanden kan jeg tænke positivt? Hvordan fanden kan du tænke positivt? Din kæreste er lige død. Nej, jeg skulle da ikke mene sådan. Det er fint nok. Hørte de også den lyd? Det ved jeg ikke, men du skal ikke bare lade det ligge. Nej, kom nu. Kom. Skal vi ikke undersøge det? Nej, kom nu. Kom nu. Kom her. Du kommer hernede fra. Mener du helt seriøst, at vi skal derned? Vi kan prøve at se. Kom nu. Kom nu. Look at that, guys. Hvad er det? Er det ikke Jakes kamera, det der? Skal vi ikke lige se det? Jo, kom. Det bliver sagt, siden vi har set om sidst. Yo, what up, Cake Nation? It's your boy Jake the Cake. I dag der er vi fanget sådan en rimelig shitty sted her. En af mine veninder er lige blevet forgiftet. Det går ikke fucking godt. Alle udgange er låst. Så I det der? Nej, Guys, det det. Guys, det er en fucking prank det her, ikke? Så det er fucking sjovt, okay? Det er ikke det rigtige tidspunkt. Det er ikke den rigtige audiens. Fuck jer sammen. Det er ikke sjovt. Så er det sygt. Der er sygt helt galt. Det er der. Ja, det er en prank, som søger stadig for langt ud. Fuck. Det har du helt ret i, Willy. Men hvem kunne overhovedet finde på at gøre sådan noget? Det kunne godt være en blandt os. Jeg har fundet det, tak over. Men Jeg er sikker på, at det er dig, Frida. What? Jeg kunne aldrig finde på at gøre sådan noget. Jo, du er rimelig led, så selvfølgelig kunne du det. Dit fucking nar. Jeg kunne aldrig finde på at gå så langt. Så langt. Hvad mener du? Det lyder passende. Han er faktisk omkring den kæreste. Men guys, jeg tror det var ham, der gjorde det. What? Hvorfor skulle han dræbe sådan en kæreste? Okay, hør guys. Jeg har noget at fortælle jer. Jeg ved, hvem det var. Det er dig. Det er dig, der er forrædet her. Hvad snakker du om? Jeg har ikke gjort en skid forkert. Det vil vi lære lige før. Og der fandt jeg en giftflaske. Og jeg fandt tilfældigvis også det her. What? Ja, dit armbånd. Jeg bemærkede godt, hvor roligt du tog det. Det er bare, hun var død derinde. Og hvor hurtigt du gav ud i rummet. Sikkert så jeg kunne finde det. Hvad snakker du om? Det er jo latterligt. Det er ikke nogen stol fra. Du skal ikke kalde mig for latterlig. Hvad fuck tænker du på? Du prøver at skyde mig. Hvordan fuck kan du tro, jeg har gjort sådan noget her? Du burde vide, hvor min grænse går. Du fortjener ikke bedre end de andre. Tak, Agnes. Den sive, vi skulle have dræbt mig. Agnes, du kan godt tænke pistolen nu. Agnes?
What the fuck? Hvorfor gjorde du det? I gjorde det. I fik hende til at tage sit eget liv. Hvad fuck snakker du om? Du var den værste. Med alle dine onde kommentarer på rejser mod hende. Jeg ved seriøst ikke, hvad det er, du snakker om, Magnus. Christine. Jeg snakker med Christine. Det var jeres skyld, at hun gik selvmord. Hende fra sidste år. Kendte du hende? Hun var mit liv.